Open. Please do. Den tung der er det der. De ser klamme. Ja, ja. Endnu et bål. Woohoo. Jeg skal ned her. Oj, er det ikke noget, hvad man skal... nej. Nej. Der er det en klam hund. Shit! Læg dig. Den gjorde ondt. Jeg skal lige... Oj! Så kom. Jo, den. Cool. Okay. Hvordan... Det er sådan der. Oh, what the fuck? Hvad fanden? Oh. Er det en svensker? Fuck ham. Fuck en svensker, simpelthen. Han skal have noget pølse. Oj. Oj, det der med at ramme. Han ser ikke flink ud af ham, der kommer gående dernede. Men ikke han gør nutterne eller ham der kommer dernede. Ham den store. Skal jeg lige tage ham bagfra? Læb det. Fuck! Nej! Læg sjovt! Det var også idiotisk det der, så vendte jeg ryggen til. Godt lige den bagfra. Det var ikke så heldigt. Så. Fuck, der er to! Kan jeg klare det? Kan jeg klare det? Fuck! Hvad fanden, jeg sparkede den lige? Nej! Det var heldigt! Ej, nej! Løb! Løb! Nej! Jeg fokuserer! Nej! Hold! Ja. Nej! For satan! Jeg nægter at blive munket af den der. Så kom! Okay, den er død. Hvorfor er det ham der sætter til mig? Så kom! Sjov nok, der holder. Jeg fik chok. Jeg skulle da ikke bare skrige sådan der. Hold kæft, jeg fik et chok. Not funny. Kom med din fucking knive og skrig af mig i ansigtet. Det var tarveligt. Jeg ligger derfor. Han var ikke en mindre sjæl. Kan man samle noget op her? Firebomb. 2. Kom nu for helvede. Du tør ikke. Okay, han tør godt. Kan han ikke komme herind eller hvad? Kom nu. Nej! Det var min sidste potion. Så hvis der sker mere, så er jeg færdig. Ej! Stop it! Jeg elsker drager.
Åh, nej! Den ramte også mig. Nej. Øv. Øv. Okay, nu skal jeg lige finde ud af at undgå det der dragehul der. Ja, bare løb. Og vi munkede i den. Holy crap. Ej, ej. Oh, jeg var ikke forberedt. Oh, nej. Åh, hvor er det irriterende. Ja. Oj. Åh, okay. Jeg var ikke forberedt. Hvad? Åh, hvad? Det er ikke fair. Okay. Munket for vildt. What the fuck? What the fuck? Okay, så kommer han ud med det samme. Ja, han kommer der. Wow. Skal jeg den vej? Ja, jeg tror, han har set den. Yep. Oj. Ja, nu fik jeg ikke pareret. Au! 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 What the fuck? Jeg er sur. Det er fucking irriterende. Ja, jeg er sur. Jeg gider ikke. Mit temperament, ikke også? Are you ready? Now it's time. We're talking about gaming time. That's right. Rigtig god klar. Skønt klar. I repeat. Fucking jule mere. Jamen, jeg er jo slet ikke sort. Jeg har fundet en hammer. Nej, hvad er den fin? Hov, den smuttede. Baby bliver eller kokosnød, kan jeg huske. Hvad må den bliver knap, den gør? Hvis der er nogen baggrundslyd, hvis der er nogen baggrundslyd, der fucker det hele op, så vi sidder ude i Majas have. Jeg kan ikke se, at du får fingre løbe på de knapper. Jamen, det er jo nogle flotte knapper. Jeg hedder, laver det her for din skyld. Jeg vil jo bare også gerne være med. Så skal du holde op med at høre og høre med mine ting. Jeg prøver at lave det her for dig. Jamen, tryk på den knap, og lad os prøve igen. Game on.